Så for helvede. Hej, folkens. Så er vi live. Fandme. Jeg tror, det fungerer meget godt, det her. Nå, men hej alle sammen. Det er helt nøjagtigt 2,5 år siden, jeg har streamet sidst. Har jeg tjekket op på. For 2 adresser siden er jeg streamet. 2 huse. Ja. Ikke fordi jeg ikke har haft lyst, der har bare været alt muligt i vejen. Altså det sidste hus jeg købte, der havde jeg jo også en kælder, hvor jeg var ved at lave streaming setup sammen med Jakob. Og lige da vi skulle til at gå i gang, jamen så var der oversvømmelse i hele kælderen, og computeren jeg havde sat op til det fik vand også, gik i stykker. Og så blev jeg sådan lidt sur på det hele, og så gik vi i gang med at sælge huset, og så... Nu bor jeg her, og det er på en første sal, der kommer ikke nogen oversvømmelse herop. Det var meget mærkeligt i hvert fald. Det var ikke engang aftalt, at vi skulle streame i dag. Jakob kom på besøg, og så tænkte vi, lad os da prøve at streame, det har vi ikke gjort i lang tid. Og så laver vi bare sådan lidt hyggekrog og tager imod spørgsmål fra jer selvfølgelig. Ja. Hvad for en sprang I over for sig? Og kan man lige se sådan en oversigt med, hvem der er doneret? Ja, der kunne du se det. Det står der. Okay. Juleærer. Jeg... Hvad står der? Juleærer. Altså, så står der juleærer. Er du sindssygt, du skal have briller? Hvad fanden snakker du om? Deroppe! Hvad står der der? Jeg sluger, tror jeg står. Hvornår? Jeg kan ikke læse, hvad der står. Godt at høre, du sluger. Hvad ville drømmemerch være at få lavet? En Topgård-bil. Det er jeg godt. Det vil være sejt. Ja, Topgård-bil. Skal First Grade have et større lager, tror jeg. Jo, i øvrigt, vi snakkede lidt om, vi har lige været op og spise en pizza på en restaurant, og har snakket meget om, hvilket job man skal se Jens og Peter på næste gang. Så kan I eventuelt komme med nogle gode forslag til, hvor Jens og Peter skal arbejde, eller hvor I gerne vil se dem være. Vil du være lærervikar? Det vil faktisk være sjovt. Ja, det er sjovt. Jeg har jo prøvet at være lærervikar, så det vil faktisk, jeg kunne lige forestille mig. Præst! Ej, jeg har engang fået lov til at filme en kirke, hvor jeg skulle være deltidspræst der, da jeg lavede prank walk. Det kan jeg godt huske, ja. Huset. Lad os alle bede. Herre, vi er kommet her for at møde din kærlighed og din sandhed. Men hold kæft, hvor var det besværligt at få lov til at filme en kirke. Jeg skulle igennem 10 forskellige kirker og sogneråd, eller hvad fanden det hedder. Ja. Og de skulle overvære det også optagelsen for at være sikker, at jeg ikke sad og sagde noget tavligt om Gud eller et eller andet. Eller i zoologisk have, kan du Ej, det er også sjovt. Det er sjovt, mand. Det er også mange sjove muligheder. Sådan, går ind i løveburet med en bøf. Mis, kom her, få en bøf. Bedemand! Shit. Ja. Jeg håber også snart, vi kan lave et Jens og Peter afsnit, som er lidt mere simpelt. Ja, præcis. Som ikke kræver flere måneders forberedelse. Hvor der ikke er et flyl, der skal smides ned i en bil. I øvrigt også fuldstændig vanvittigt, det skulle laves. Husk folkens, hvis man bliver medlem på Nikis kanal, så får man evigt held i stangtennis. Det gør man. Og medvinden. Ja, medvind på cykelstierne. Og længere grønt lys ved alle trafikkryds. Ja, det er en af de fordele, der er. Hvorfor er der nogen, der bare skriver svensker? Jamen, jeg tror, det er i forhold til, hvad vi skal lave noget om. Altså svensker. Hvor vi arbejder som svensker? Okay. Erhverv som svensker. Lorteerhverv. Har du nogensinde slået en prut i Jakobs mund? Ja. Nej. Ikke noget, jeg kan huske i så fald. Jeg skal lige her. Er der nogen, der har sprunget over så? Fix UI. Hvad fanden er der gået galt der? Jeg tror, du kommer til at køre lige UI ned. Nå, for helvede, det var mig der... Jamen, jeg skulle lige lave skærmen større, så jeg kunne læse. Du hæver bare det forkerte. Kan du ikke gøre de der tekster større? Det er jo helt mærkeligt, det her. Jo, jeg forsøger. Det er også lidt en teststream, så der er lige over med os. Jeg smækker den lige også op på min telefon her, så jeg kan læse lidt bedre. Hvor fanden er min livestream henne? På din kanal? Jeg er ikke live, står der. Hvordan ser folk også så? Hvordan fandt I min livestream, når jeg ikke engang selv kan se den? Jens og Peter som alkoholikerne, tror jeg, der skal stå. Det er jo ikke helt et arbejde at være alkoholiker, så... Det siger du. Ja. Hårdt arbejde. Jeg minder mig om, da jeg gik i folkeskole og var i praktik inde i København på Strøget, så var der de samme alkoholikere, der mødte op kl. 8 om morgenen og sad ved bænken og sad med røverhistorier. Men jeg sad og tænkte, hvad er det, der motiverer dem til at stå op kl. 8 om morgenen og sidde der og klar til at drikke det? Jeg virkelig godt kan lide ja. Kl. 8 om morgenen? Jeg tænker ikke, der er nogen mødetider, når man bare skal sidde på en bænk og drikke øl, så hvorfor vil man være der kl. 8 om morgenen? Ja, stræk mødetider. Ellers bliver du fyret, så bliver du hetero. Hvornår kommer der mere Desert Bus?
Jeg snakkede faktisk om det med Jakob i dag. Sidste gang jeg streamede for 2,5 år siden, det var faktisk Desert Boss, det spillede, hvor min nevø Mathias fuckede vores spil op, så vi skulle starte forfra, og det gad vi så ikke. Så ja, jeg har stadig en drøm om at gennemføre det. Jeg kan se det herfra, det står på min hylde, så måske jeg kan lokke Jakob med til... Er i verdens dårligste. Men jeg skal nok få udlagt den tur der. Jeg har hørt en gang imellem, der splatter en flue på roden. Det er alt det drama, der er. Ja, det hører der voldvigtigt content. Det skal også være kæmpe setup med ret og pedaler. Elsker din baggrund. Ja, tak. Jeg har også sat mit spil op nu og opdateret nogle andre ting. Man kan ikke se mit lys, vel? Jeg kan lave farven om, måske. Er det hyggeligt? Nej, kan man se det? Ja, man kan godt se lidt. Nu så er det til at blinke. Hvordan gjorde jeg det? Hold op. Hey. Må du være med at blink for helvede? Nej, nu er den bare blå. Kan nogle flere ting og snakke og så videre. Og så var der lige Droms, kunne jeg se. Tusind tak for 50 kroner, Droms. Det var en, som lavede sådan nogle, hvad kan man kalde det, compilation-videoer af mine live-events med de sjoveste og mest interessante ting, der skete. Så var måske også det, han refererer til i teksten. Der står noget med... Ja, hvad så, Nikke? Jakob, dejligt at se en stream igen med jer. Det er mig, der lavede highlights-videoer. Det ved jeg godt. Jeg har jo lige sagt det. Hvis I vil have flere, så sig til. Du må da gerne klippe det her sammen til noget fedt, hvis du kan det. Med nogle af de mest... flotte og kloge ting, vi siger. Og så klippe alle de dårlige ting ud, hvor vi siger noget forkert og så videre. Så er du til Japan igen? Verdens mest uheldige Japan-tur. Ja, Jakob spurgte mig også tidligere. Jeg vil gerne til Japan igen, men jeg er stadig lidt sur på Japan lige i forløbet. Er du? Hvorfor er du sur på Japan? Jamen, fordi landet gav mig corona. Så... Men ikke det var dem i flyveren, der gav det corona? Jo, det kan godt være. Men jeg er stadig sur på Japan. Og jeg ved bare, hvis jeg sætter mig op i en 20 timer lang flyvetur igen, så får jeg bare får jeg bare SARS eller et eller andet på vejen. Nå. Det er med også uheldigt at flyve hele vejen til Japan, og så bare dag 1 for corona, og så bare ligge på et hotel. Nej, satan. Mick Meister, hvad så, mand? Hyggeligt at se jer to stream igen. Det er noget, I fortsætter med, når tiden er til det. Prøv at, vi har... Som vi sagde i starten af streamen, vi har prøvet og planlagt, at vi skulle regelmæssigt streame i lang tid, men alt er bare kommet i vejen for det hver gang. Og da vi så hvor det endelig lykkedes for os at blive fuldstændig færdige med et streamingrum, og alting bare spillet, så er Nikkes hus oversvømmet med kloakvand. Det er jo apropos overtro, så skulle man finde en grund til at tro på, at der var nogen, der ikke mente, det her det skulle ske, så var det i hvert fald der. Hvad er det mest kaotiske, der er sket under en optagelse, som I aldrig har fortalt om, hvis der altså er noget? Det mest kaotiske. Din kone har skrevet risengrød clean up i Dannevang. Risengrød clean up. Ja, det har jeg også nævnt i en behind the scenes, det er rigtigt, ja. Hvad er det? I julenissen, en af de 4-5 stykker der, så står jeg med sådan en helt skål med 5 liter risengrød i, ikke? Ja. Som jeg skal kaste på gulvet. Og havde sat kameraet op til at regne med, at den bare smadrede det splattet på gulvet. Ja. Men den der skål, den holdt alt for godt. Og så alt det der risengrød, det bouncede bare op alle... Skulpet? Ja. Altså op af mit glasskab, og også min gamle spillekonsol-ting, og i loftet, og hvad som helst. Og så måtte vi jo lige bruge en time på at rydde det hele op, før vi kunne fortsætte optagelserne. Hvad jeg ikke har udsat den gamle lejlighed for, altså det er vildt. Og en lille bonusinfo, ikke? Terrassen der, hvor vi filmede Udfordringsfredag. Ja. Jeg kunne se, at der var kommet en ny terrasse. Ja. Det vil jo sige, at de har brækket gulvet op, og der lå jo... der ligger alt. Der lå jo for det første så mange glasskår fra de 4 glasspor eller sådan noget, vi har smadret ude. Det farede jeg jo altid bare ned i revnerne der. Der har været lidt oprydning. Nej, seriøst, der er fundet så mange ting dernede. Hey, min kone ser jo nok med dernede. Skat, gider du lige at komme op med et par colaer, fordi den her er lidt halvtom og lidt halvflad. Bare en, så slipper jeg for at gå nedenunder. Jeg hader de trapper der. 12 seconds later. Hey, hun hørte det. Hun kan på cola. Ja, tusind tak. Stem på Nikke. Ja, men jeg stiller ikke op i politik. Ej, jeg vil dø af kedsomhed. Men så er det vi stiller op som. Det er et kedeligt parti. Det er også bare sådan lige... Vi kommer ikke til at gøre en skid. Altså det jeg synes, der er det værste ved politik, det er jo i virkeligheden det der hedder politikersnak. Det her med, at når man får stillet et meget konkret spørgsmål, så er det sådan, altså vi har jo forsøgt i mange år, at altså der er intet på tidspunkt, hvor man reelt svarer på spørgsmålet og taler udenom. Altså jeg tror, at man kunne komme meget længere rent politisk, hvis man bare var direkte ærlig og sagde, nå, jamen altså, det synes vi var det rigtige at gøre i det der givne tidspunkt. Så det kan godt være, vi tog nok fejl, men the fuck.
Ja. I det mindste er det ærligt omkring det. Det er sådan, når jeg spørger, hvorfor laver I valgplakaterne af plastik? Jamen altså, vi ser jo en natur... Jeg kan ikke lide miljøet. Ja, præcis. Vi havde miljøet. Ja. Altså, Jeg er aldrig i skoven alligevel. Nej, det næste bliver lavet bly. Ryd den skov, og lav en parkeringsplads. Vi asfalterer alle skovarealer. Ja, de må godt asfaltere strandene til gengæld. Jeg hader sand. Når Nicky stiller ind op i politik, så er det hans mærkesag. Ja. Alle stranden, de bliver lavet, de skal asfalteres. Ja. Så der er rart at være på stranden. Så kan man også køre lige til stranden. Ja, asfaltere strandene og dræner havet. Det er så koldt og ulækkert alligevel. Så... Dræner alt vandet og fanger alle fiskene. Ja, så kan man også bare køre til Sverige og slippe for broen og betale for det dyre lort der. Det er bare at asfaltere ned i vandet. Så stor rampe. Ja. Hvorfor bor Jakob i Sverige? Ja, det ved jeg heller ikke. Han er idiot. Det gør det jo lidt besværligt at besøge ham, og det er fucking dyrt at køre over den der skide bro, når man skal besøge ham. Det er skønt. Hvorfor bliver de så hurtigt flade, de her? Det ved jeg ikke. Sidder jeg og ryster, når jeg... Skat! Må jeg få en cola? Jeg har ikke set at ryste, så må vi se. What? Den er også flad. 2 cola! Hvad er max-donationen på YouTube? Er der ikke nogen, der kan fortælle, hvad er max-donationen? Prøv lige at donere alt, hvad jeg overhovedet kan. 5.000 shit. Og... Tusind tak, Skat. Og der kommer en donation til. Se, man kan godt donere mindre beløb. Det er standarden. Det er sådan, når man trykker på donation, så er det 17, den står på sådan en standard. Okay, men man kan godt lade den lave. Ja. Okay, så vil jeg gerne have 1 øre næste gang. Man kan donere 5.000 gange. Det vil jeg gerne have næste donation. Ja, jeg vil kun have 5.000 hver gang nu. Ja, kun donere 5.000 gange. Ja. Det skal være minimum donation. 5.000. Ja, kun 5.000. Ellers kommer der ikke flere sketches. Hvis der kommer mindre. Hvis du donerer mindre end 5.000, så lukker vi kanalen. Ja, så... Sådan er det. Ja. Kan jeg og Jacob ikke lave en sang? Det ved jeg ikke. Jeg skal ikke udelukke, at vi på et tidspunkt finder på en sang. Vi har lavet musik til udfordringsfredag. Ja. Udfordringsfredag, det her. Hvordan var det nu, var? Udfordringsfredag, ja, ja. Kan du ikke huske det? Jo, det kan jeg godt lide. Udfordringsfredag, ja, ja. Udfordringsfredag, ja, ja. Jens og Peter arbejder på plejehjem. Det var sjovt egentlig. Jeg bare råber de der gamle mennesker. Hvad fanden er du døv? Ja. Gå nu hurtigere! Hej, i jeres video, hvor I reagerer på jeres gamle videoer fra da I var børn, så lovede I, at I ville genskabe videoen, hvis den fik over 1 million visninger. Ja, det er faktisk rigtigt. Hvad er det for en video, vi lovede? Jamen, jeg tror nok, det er den, hvor vi blandt andet har den der sommerferie der, og så videre. Jeg synes, vi skal lave en genindspilning af alle vores gamle film. Det kunne faktisk være et sjovt forsøg, Det kunne være et rigtig sjovt forsøg, faktisk. Hvis den her video får 1 million visninger, så gør vi det. Så... Ja, så den laver vi i 2080. Ej. Vi skal lave den der sommerferie igen. Sommerferie. Hvis vi tager nogle af de sjoveste videoer, der kunne være genskabe, hvor vi gør præcis de samme åndssvage ting her 25 år senere. Ja. Altså, det kunne da sgu da være sjovt. Jakob, du er lækker, Ja, tak. siger Spency. Jeg ved ikke, om det er en dreng eller en pige. Det ved jeg heller ikke. Du er også ligeglad. Fuldstændig ligeglad. Jeg tager komplimenter. Jeg gav måske også lidt sjovt svar til en for nylig, fordi jeg var ude og filme med DR, og så var der en kameramand, der spurgte, fordi jeg blev genkendt meget, når vi rendte rundt. Så sagde han, er det ikke mærkeligt at blive genkendt hele tiden? Og så svarede jeg bare tilbage til ham, er det ikke mærkeligt, at ingen kender dig? Så jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Jeg var ikke snart udfordringsfredag igen. Nej. Nej. Ja, men vi kan også bare Jeg tror, vi er ved til at lukke ned igen. Nå, det var sikkert fint. Så tusind tak for en god stream, og tusind tak fordi I så med. Du må ikke lukke ned nu. Jeg Nej, det gør jeg sgu heller ikke. lige runde af. Ja, Så ja. tusind tak fordi I så med i hvert fald. Så tusind tak for en god stream, og tak til Jakob, og husk at like og subscribe, og ja. Vi ses i den næste video. Hej hej. Har du trykket end? Nej, nu. Nu står den bare, streamen er slut. Husk at subscribe. Okay. Grafikken. Jeg har muted den. Kom mit vink med.